Der har vi det eustatisk rør på din venstre side. Ja. Det ser sådan relativt normalt ud, gør det ikke det? Jo, det gør det. Ja. Og man kan sådan lige kigge lidt derud. Derud til højre, du ser der. Ja, ikke? ja, da han åbnede op for det, der var det faktisk ret bredt inde bagved. Ja. Og så næsesvælg ned her, Ja. ikke? Når jeg så kigger, jeg kan godt kigge over på den anden side herfra. Ja. Så kan du se der, kan du se, at der ligger skorper deri. Og du kan godt se, at det driver med noget gult. Ja. Du kan godt se, at det er lidt rødt og inflammeret. Og så er der de gule skorper der, som gør, at jeg vil sige, at jeg synes, det der, det kunne godt se lidt inficeret, inflammeret ud. Det ser også lidt rødt ud herovre. Ja. I den der er de sting, han har sat. Ja. Og så... Men altså, det skal nok lugte, det der. Tror du det? Ja. Men det der, det ser en lille smule inflammeret og snasket. Nu har jeg selvfølgelig også lagt noget, et fremmedlegeme derinde, ikke? Men,